Andagter. Charles Haddon Spurgeon. Solstråler på vejen. 26. januar. Til der er ikke tegnudlæggelse i Jakob, og der er ikke sandsiger i Israel. 4. Mosebog 23:23. Hvor burde ikke disse ord oprykke al overtro med rod og stup? Og selv om der skulle være nogle sandhed i overtro og varsler, kunne disse ting dog ikke have skadet Herrens folk. De, som Herren velsigner, kan selve djævlene ikke forbande. Ugudelige mænd som Balak kan ved list søge at underlægge sig Herrens Israel, men ved al sin underfundighed og overtro er det dog til sidst alligevel dem, som må bukke under. Deres krudt er som damp, der er svært sløvet. De samler til sammen, men da Herren ikke er med dem, samler de forgæves. Vi kan trygt lade dem sidde stille og forfærdige sine ret. Vi skal alligevel ikke falde i dem. Skynd, de påkalder Beelzebul assistance og lægger beslag på al hans slange list, vil det ikke gavne dem noget. Tryllekunstnerne vil ikke virke. Varslerne vil skuffe dem. Hvor meget dog beroliger hjertet. Jakob kæmpede med Gud, men ingen skal kæmpe med os og vinde sejr. Israels Guds Israel havde magt over Gud, men ingen skal have magt til at overvinde os. Vi behøver ikke at frygte for fjenden selv. Heller ikke de mange hemmelige fjender, hvor ord er inspireret af løgnen, og hvis planer er listige og uudgrundelige. De kan ikke skade os, som har sat sin lid til den levende Gud. Vi trodser djævlen og alle hans legioner. Igennem ild og vand, hvor Jesus leder, jeg følger ham, hvorinde han går.